Hej du, og hjertelig velkommen til den her vlog. Lige nu sidder jeg inde på mit værelse i min lejlighed og har lige gjort mig klar. Og jeg ved egentlig ikke rigtigt, hvad den her vlog den bliver til. Jeg har bare lyst til at filme, så det udnytter jeg. Jeg har lige siddet og gjort mig klar, fordi jeg havde tænkt, at jeg ville filme en unboxing video, fordi jeg har nemlig bestilt noget hjem fra Amazon. Og hvis ikke I allerede har fået det indtryk af mig, så er det meget, meget sjældent, jeg shopper. Så det er meget vildt for mig, at jeg har fået en pakke hjem, som jeg skal åbne, og som, ja, og det kræver søst alt i mig ikke at flå den her pakke op. Altså jeg fatter ikke, hvordan influencers de kan modtage pakker og ikke flå dem med det samme, fordi da jeg hentede pakken, altså jeg havde lyst til at åbne den med det samme, men jeg havde tænkt, nej, jeg har tænkt mig at filme en unboxing, så derfor så må jeg jo vente. Det synes jeg er mega svært. Men jeg tænkte, at jeg ville filme en lille unboxing video i dag til TikTok eller Instagram eller et eller andet, og så tænkte jeg, at jeg også lige kunne filme det til jer på YouTube. Og jeg har faktisk også bestilt noget mere, så den pakke skal jeg ned og hente nu. Jeg har nemlig bestilt en beauty bag, toilettaske, makeup taske fra Igen, og den glæder mig så meget til, at jeg skal ned og hente og åbne og putte alle mine produkter i og sådan noget, så den skal hente. Og så skal jeg ud og handle lidt, fordi jeg har intet mad. Og jeg skal have handlet ind, inden at jeg skal have frokost, fordi jeg har ikke noget. Og klokken den er 11:20. Så nu vil jeg bare lige putte mine smykker på. Og så skal jeg faktisk også til en dansekonkurrence i dag. Det ved jeg ikke helt, om jeg kommer til at vlogge. Måske jeg tager med, måske gør jeg ikke. Jeg ved ikke, hvor meget jeg kan filme. Okay, mine fingre de er så hævet, at jeg kan ikke få min ring på. Kom så. Let's go, sådan der. Jeg skal til en dansekonkurrence. Eller jeg ved faktisk ikke, om det er en dansekonkurrence, eller om det bare er mere sådan en show. Jeg ved, at borgmesteren kommer. Det bliver ret spændende. Det er noget, der hedder Street Mecca, og det har jeg aldrig været til før. Så det glæder mig ret meget til. Det er først omkring klokken 5 i eftermiddag aften. Så jeg har lige lidt tid at run på, hvor jeg lige kan få fikset lidt praktiske ting, også fordi mit værelse roder, skal I lige se. Det ser også... Okay, man kan overhovedet ikke se det. Men der er i hvert fald rod hernede og rod... Bam! Og ja, og her er der også rod, så det skal jeg lige have fikset. Så skal jeg også have lavet negle. Det ved jeg ikke, om jeg kan nå at lave i dag, eller om det er noget, jeg først skal lave i morgen. Så der er faktisk rigeligt at give sig til. Handle ind, hente pakker, unbox, filme, lave negle til dans, osv. osv. Så jeg tænker egentlig bare, at vi skal til at komme i gang med dagen. Nu vil jeg gå ned og handle, fordi jeg er snart sulten, og jeg er ikke sjov at være omkring, når jeg er sulten. Hallo, så er jeg kommet hjem fra Netto, og jeg tænkte lige, at jeg kunne lige filme et lille Netto-haul, hvad jeg har fået handlet ind. Jeg har i hvert fald fået handlet nogle gode ting ind til frokost. Jeg har lyst til at lave en lille salat, så jeg har købt noget spinat, og jeg har købt nogle tomater. Og så var der helt vildt meget kyllingepålæg på tilbud. Det koster 10 kroner. Så jeg har købt en hulens masse kyllingepålæg, og det spiser jeg altså hver dag. Også fordi i forhold til, at jeg jo har et tabelt tyktarm, så er der ikke så meget, jeg kan tåle, når det kommer til kød og til, ja, faktisk bare noget overhovedet. Jeg skal helst have ting med lav fedtprocent, så kyllingepålæg it is, og heldigvis kan jeg rigtig godt lide kyllingepålæg, så det spiser jeg hver evig eneste dag, og det går jeg igennem ret hurtigt. Så har jeg købt en neutral skyr, og det er faktisk fordi, jeg har en veninde, som bare elsker neutral skyr, og jeg var sådan, du er for mærkelig, at du spiser neutral skyr. Men nu vil jeg lige prøve at give det en chance, også fordi du kan bruge det her til mange flere ting. Så kan du også bruge det i din madlavning, og altså i stedet for creme fraiche eller sådan noget, og jeg har faktisk tænkt at lave lidt til noget grøntsagsstænger med dip. Og så tænkte jeg, at jeg måske kunne bruge det her til det. Så til det, der har jeg faktisk også købt sådan den her lille holiday mix. Så tænkte jeg, at jeg kunne mixe det her i, og så nogle gulerodstænger og nogle agurkestænger og sådan noget. Så det skal vi lige prøve. Og så, ja, så har jeg så sjovt nok også købt en agurk og en masse gulerødder. Og så har jeg også købt en squash, og den tænker jeg at putte i et eller andet sådan noget wok eller et eller andet, som jeg måske tænker at lave. Så jeg har en masse meal prep mad til ugen, fordi jeg magter bare ikke at lave mad, når det er, at jeg kommer hjem efter en lang arbejdsdag. Så har jeg også købt noget kylling, der lige er her i, som jeg tænker at putte i den der wokret også. Og så var der nogle æg på tilbud, så dem har jeg også købt. Det tænker jeg måske faktisk at spise sammen med salaten. Det kunne måske være lidt lækkert. Ej, den dryppede. Ej. Ej, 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 ej. Der er gået hul på et æg. Ej, for søren. Ej, hvor irriterende. Nå. Så er der lige gået hul på det. Det er hvad der kan ske. Så har jeg også købt en skyr mere, fordi jeg tror altså bare, at hvis jeg kender mig selv bedst, at jeg bedst kan lide skyr med smag. Så jeg har købt en vaniljeskyr. Så har jeg også købt en ny peanut butter, fordi det var jeg løbet tør for. Jeg spiser ufattelig meget peanut butter, selvom det ikke er så godt for min mave, fordi jeg skal helst ikke have for meget fedt, fordi det kan min mave ikke sådan rigtig fordøje. Men jeg elsker peanut butter simpelthen for meget. Det, så må jeg få det i maven. Så har jeg købt nogle kikærter, og jeg har købt en saftevand. Og det var faktisk alt, hvad jeg havde købt i Netto. Og jeg tror, jeg kom af med sådan noget 200 et eller andet. Hov, fik jeg overhovedet vist det her? Jeg har købt bananer. Det skal jeg have. Det er min yndlingsfrugt. Bedste frugt i verden. Jeg har købt ind for 266. Og det føler jeg meget fint for alt det her, jeg har fået. Så nu tænker jeg bare virkelig, at jeg skal have lavet noget frokost, for jeg er virkelig sulten. Og så skal vi unbox. Og jeg har også noget af hende. Min pakke. Det her, det er min toilettaske fra Igen, og det glæder mig så meget til at unbox. Men nu
Skal vi lave noget? Frokost. Og det er en kæmpe salat med alt muligt. Spinat og de der æg og everything but the bagel seasoning og solte tomater og almindelige tomater og gurk og parmesan og alt muligt. Så det skal jeg bare sidde her og frode nu. Jeg er også virkelig blevet sulten. Og ja, nu er klokken også blevet næsten 1. Så nu er jeg virkelig sulten. Jeg var sulten for en time siden, og jeg plejer slet ikke at kunne koncentrere mig, når jeg er sulten. Så nu skal jeg have noget at spise. Hvor dejligt. Og så ses vi bare bagefter, fordi så skal vi nemlig unboxe, og det bliver godt, at jeg møder mig så meget. Alright. Der kom lige lidt kaos midt i, at jeg skulle filme alt det her, fordi alle de ting, som jeg har købt af elektronik, det er ikke lavet op, eller så skulle jeg selv samle det. Men nu kan vi give et lille haul her, hvad det er, jeg har købt. Jeg har nemlig købt det berømte Alex Earl lys, og jeg har bare virkelig manglet det her. Altså sådan, jeg mangler virkelig godt lys, og nu er det jo bare virkelig mørkt udenfor, så jeg kunne bare virkelig godt bruge noget godt lys. Så den her, den glæder mig så meget til at prøve at bruge, så nu skal den bare lige lades op. Det var første ting, jeg havde købt. Næste ting, jeg har købt, det er, som sagt, jeg havde købt et nyt tripod, fordi den jeg har, den er ikke særlig høj. Den kan blive super høj, så den kan også skyde outfit videoer, billeder i og sådan noget. Så det er virkelig, virkelig nice. Og den her, der er der rigtig mange content creators, der har. Så jeg tænkte bare, jeg køber bare den, som de andre de har, fordi så er der ligesom større sandsynlighed for, at den er god. Så har jeg også købt den her, og det var den her, jeg lige skulle samle midt i det hele. Men det er simpelthen en stander til min computer, fordi jeg havde ønsket mig den her i julegave og fødselsdagsgave, men det fik jeg ikke. Så nu har jeg selv været og købt den. Nu mangler jeg bare et ekstern tastatur og en ekstern mus, så jeg kan sidde og redigere. Det bliver mega godt, og jeg kan bare allerede mærke, at jeg sad og redigerede nemlig i morges, og der kunne jeg bare allerede mærke, at det gør ondt i min nakke. Så det bliver så godt at få brugt den her og få min computer lidt højere op, og så jeg kan sidde og redigere. Så har jeg også købt de her to, og dem her, dem glæder jeg mig så meget til at prøve. Det er sådan nogle håndklæder, som du putter på håndledene, fordi så når du vasker dit ansigt om aftenen, seriøst, hvis du vasker dit ansigt om aftenen, synes du så ikke, at det er den mest irriterende følelse, at der løber vand nedad her og ned i dine ærmer og sådan noget. Jeg synes, det er så irriterende. Så nu har jeg købt dem her, og det er ligesom meningen, at du skulle suge alt vandet, så det ligesom ikke løber ned i dine ærmer og ned og drypper på dig og alt muligt, så det glæder mig så meget til at prøve. Det håber jeg virkelig virker, fordi hvis det her, det virker ikke også, så det er den sygeste lifesaver. Det sidste, jeg købte, de her sugekopper, som du putter bag på din telefon, og så kan du bare sætte den på sådan alle mulige overflader, vinduer, vægge, døre, alt muligt. Fordi så behøver du nemlig ikke altid skal have en tripod med dig ud, så kan du bare have den her put bag på din telefon, og så kan du bare sætte den alle mulige steder. Det er jo så smart. Og det håber jeg virkelig også bare virker. Det har jeg både købt dem i sort og i hvid. Det er mega fedt, og der har jeg nogle stykker i hvert fald, til hvis de går i stykker eller bliver væk eller et eller andet. Det er virkelig nice. Så det glæder mig super meget til at prøve. Sidste ting, jeg købte, det var jo den her beauty bag fra igen. Her. Og den er så flot, og den er så god, og god størrelse, og flot farve. Det er jo lige min yndlingsfarve. Så den her, den skal jeg bare ud og have alle mine produkter i. Det glæder mig så meget til. Nu skal jeg lige have ryddet op på det her mess, jeg har lavet, og så skal jeg have lavet den her negl, som er gået i stykker. Prøv at se, det er virkelig irriterende. Ja, den er gået i stykker. Juhu, det skal fixes. Så nu skal jeg lige rydde op på alt det her mess, jeg har lavet. Og så vender vi lige tilbage, når jeg har fået lavet den her finger. Så tænkte jeg faktisk, at hun skal lave lidt meal prep. Jeg skal i hvert fald lige styre på det her. Jeg opdaterer lige, når der sker noget nyt. Thank you.
klokken lige blevet lidt mange lige pludselig. Klokken den er blevet 15:21, og jeg har lige skiftet tøj til dansetøj, fordi jeg skal til dans nu. I ved faktisk ikke, om det er show eller konkurrence. Jeg skal til Street Mecca. Det er det, jeg skal til. Det glæder mig mega meget til. Nu skal jeg bare lige huske, at jeg har det hele. Jeg har tøj, sko, top og proteinbar, bananpandekager, drikkedunk. Yes. Godt, så tror jeg, jeg har det hele. Så tænker jeg egentlig bare, at vi skal til og ud af døren. Jeg ved ikke lige helt. Jeg tror ikke, jeg tager jer med. Jeg føler ikke helt, at jeg kan overskue og skal blokke det. Det kan være, at jeg måske filmer nogle klip på min telefon. Men ja, jeg tager altså ikke lige kameraet med, fordi... Ja, jeg har ikke lige prøvet at vlogge omkring dem før. Jeg fumler lidt rundt lige nu, fordi at jeg er på vej ud af døren. Jeg fumler altid, føler, når jeg skal ud af døren. Så jeg vil hoppe ned på min... I kan ikke engang se mig. Jeg vil hoppe ned på min cykel, og så vil jeg bare cykle ind mod... Der, hvor vi skal være. Det hedder Game. Et eller andet Game. Hvad hedder det? Hvis I er fra Aalborg og Majen, så hedder det Game Street Mecca Aalborg. Det er det, det hedder. Så nu vil jeg bare tage smut. Og så ses vi bare, når jeg er kommet hjem igen. Hej igen. I står lige fuldstændig samme sted. Men sagen er den, at jeg er lige kommet hjem fra danseturnering. Nej, hvad er det overhovedet? Event. Vi kalder det danse-event. Ja, jeg har fundet ud af, at det kommer i DR og på TV2 og sådan noget, så det er meget spændende. Men jeg har lige meget spontant fået en træningsaftale med min veninde Maria. Den der, som spiser neutral skyr. Nu bliver hun bare kendt på min kanal, som hun spiser neutral skyr. Men det er simpelthen også for mærkeligt. Så hvis du spiser neutral skyr, så er du mærkelig. Så sagt. Men nu spiser jeg en lille bananpandekage, og så kommer Maria her om når som helst. Og så skal vi afsted, og så skal vi ned, og så skal vi træne. Jeg tror, vi skal træne ben i dag. Så jeg har glemt fuldstændig at filme til Street Mecca, så det har jeg altså ikke fået gjort. Men i hvert fald, så har jeg lidt travlt, fordi hun kan være her seriøst anytime, og jeg skal lige spise det færdigt. Og jeg har pakket en taske, og så skal vi ned og træne, og jeg glæder mig. Nu skal jeg i hvert fald sige, at hun er her nu. Ja, så jeg skal ned og træne. Juhu!